Nu er det shortsæson, eller nu skal det blive lidt varmere i vejret, ikke? Men når du render rundt hjemme på gården, ikke, på studeriet, er du så typen, der gør løse shorts? Det er der aldrig nogen, der har set. Nej, så det kan man ikke påstå, at du er typen, der gør. Jeg vil sige, hvis du sidder derude, kan jeg se, og har fået tuberkulose, ligesom jeg, er typen, der bærer løse shorts. Så tænk lige over, hvordan de falder, når du sætter dig ned ved et bord. Muligvis også på en båd, hvis du er ude at sejle. Det er simpelthen lækkert, det. Det ryger ud. Ja, det er lige at kende mig. Ja, det gør det fuldstændig. Der skal være super. Nå, jeg tror bare, at jeg starter med min egen her, ikke? Mm. Ja, der skulle man være hurtig at kigge. Der skal... Det er jo fra programmet, der hedder Penis mod fjerne kyster. Nej, det hedder det Kurs mod fjerne kyster. Vi kan da lige se klippet igen. Det er jo en penis med nej. Det er så smukt. Der skal man bare lige tænke over, hvordan der man sidder. Den kære Emil, som jo er Mikkel Beers, en af hans gæve sønner, der har sejlet jorden halvt rundt, ikke? Ja, jeg tror, det var en ældre mand, fordi jeg synes, nogle gange man ser ældre mænd i badebukser, eller med det. Ja. De har ikke tænkt over, at deres lår er blevet tynde, og bukserne er ikke fuldt med. Og nogle gange